Hernede sidder en kongegrib i Randers Regnskov. Den har en adfærd, hvor den sidder og holder øje med, hvor andre gribe finder ådsler. Og går efter dem, efter beskrivelserne ikke har nogen specielt god lugtesans. Så den ser simpelthen, hvad de andre gribe gør, og så tager den bestik af situationen der. Lige nu sidder den foran det store bassin med blandt andet søkøer og køer, nogle op til 1,5 meter lange sydamerikanske monsterfisk. Den lader sig ikke gå på af at blive beskuet af et divers publikum. Sydamerikanske kongegrib. Utrolig kulørt hoved den har. Var ganske fredelig, altså vi nok ikke har lov til at gå her frit blandt publikum. Der er noget af charmen ved Randers Regnskov, at man kan komme helt tæt på mange af dyrene. Er der nogle langbenede ænder og en eller anden art, som også er fuldstændig vant til at blive gloet på af diverse publikummer.